Audio Jungle. I København findes der udendørs fitnesssteder, som er med til at gøre folk mere aktive. Motionsfaciliteterne er gratis, og man slipper for indelukkede fitnesslokaler. Man kan cykle direkte hen til fitnesspladserne, hvor andre også kan blive inspireret til mere motion. I København findes også den grønne cykelsti. Det er en cykelsti, hvor der i alt er planlagt 22 grønne cykelruter på i alt 110 km. PT er de 40 km med lavet, mens resten er under udvikling. Ruterne går udenom de trafikerede veje, som er nemt og trygt at cykle, og er derved et tilbud til alle om at lægge hele eller dele af deres daglige cykelrute om. I København er der også Supercykelsti, der er en cykelsti, der retter sig mod cykelpendlernes behov. Den er til for at give flere lyst til at vælge cyklen frem for bilen, også på de lange strækninger. Målet er at udvikle et sammenhængende net af cykelpendlerruter i høj kvalitet. Indsatsen vil i sidste ende kunne give over 30% flere pendelcyklister i regionen sammenlignet med i dag. Audio Jungle. Der findes også cykel- og gangbroer, hvor blandt andet Åbuen er et godt eksempel til en bro. Cykelbroerne gør, at cyklister kan undgå de trafikerede veje. Åbuen forbinder desuden København og Frederiksberg, hvilket er med til at udbrede cyklismen til forstæderne. I København står du også på forskellige parker, som er med til at skabe bedre miljø, da der kan leges, spilles bold, løbes ture og generelt gøres plads til fysisk udfoldelse. Som forklaret og vist før har København taget forskellige tiltag for at tilpasse sig folks motionsvaner. For at sammenligne har vi undersøgt, hvad der er blevet gjort i Kolding. Det vi kom frem til er, at der i Kolding faktisk også er fokus på motion og sundhed gennem byplanlægningen. Der er lavet en undersøgelse, hvor 1000 indbyggere i Kolding er kommet med idéer til forbedringer, som blandt andet er at begrænse biltrafikken, at udarbejde en konkret og handlingsrettet cykelpolitik, at styrke information om de tilbud, der allerede eksisterer, at forbedre stisystemet i Kolding, så hovedstierne har god belysning, skiltning og belægning velegnet til cykling. Derved har vi fundet ud af, at man i en provinsby som Kolding også prøver at tilpasse sig folks motionsvaner, men at man i København er foran i projektet. Audio Jungle. Amsterdam er i øjeblikket den mest cykelvenlige by i verden, men København har et mål om at overgå Amsterdam og blive den førende cykelby i 2015. Måden København vil gøre det på er blandt andet ved at udbrede cyklismen i forstæderne samt forbedre mulighederne for cykelparkering. I Amsterdam er andelen af cyklister i trafikken omtrent lige så stor som den er i København. Forskellen ligger uden for Københavns og Frederiksbergs kommunegrænser, hvor cykeltrafikken falder væsentligt. Dette gør den ikke i Amsterdam forstæder, hvilket betyder en væsentlig forøgelse i antallet af cyklister der. Vi tror, at cykeltrafikken i forstæderne kan forbedres, eksempelvis gennem bedre vedligeholdelse af vejene, eller forlængelse af den grønne cykelsti og supercykelstierne. Derved skaber man en bedre infrastruktur i forstæderne og samtidig en sammenhæng mellem København og forstæderne. Undersøgelser viser, at hele 95% af den københavnske befolkning er tilfredse med København som cykelby, mens kun 29% er tilfredse med parkeringen. Samtidig kan vi også se, at mens København har 50.000 offentlige tilgængelige cykelstativer, har Amsterdam hele 240.000 cykelstativer til rådighed. Dette kan selvfølgelig forbedres ved at lave flere cykelstativer. Derudover er der flere og flere københavnere, der anvender en ladecykel, som bruges til især transport af børn og indkøb, og er derved altså et endnu større alternativ til bilen end en normal cykel. Dette bekræftes ved, at en fjerdedel af alle ladecykelejere mener, at ladecyklen direkte erstatter deres bil. Man vil altså ved flere ladecykelstativer ikke bare kunne få flere til at cykle, men også få flere til direkte at erstatte bilen med en cykel. Cykelteori er også et stort problem i København. De gode parkeringsforhold er derfor et must, hvis man vil reducere antallet af cykeltyverier og væltede cykler, som generer fodgængere. En anden måde at forbedre cykeltrafikken på er ved brug af intelligent trafiksystem. ITS lader gerne forandre sig i takt med bylivet. Dette gøres eksempelvis gennem LED-lys i vejene, der angiver hvilke transportformer, der har adgang hvor. For eksempel kan der skabes bedre cykelstier i morgenmidlertiden ved at tage plads for fortovene, og omvendt kan fortovene gøres bredere midt på dagen, hvor der er færre cyklister og flere fodgængere. ITS handler også om grønne bølger osv., som for eksempel er gennemført i Odense. Vi kan konkludere, at København er godt i gang med at gøre plads til motion og sundhed, men der selvfølgelig hele tiden kan forbedres, blandt andet gennem udbredelse til forstæderne, forlængelse af den grønne cykelsti, flere ITS-systemer og bedre cykelparkeringsmuligheder. En forbedring, der allerede nu er i gang med målet om at blive verdens bedste cykelby i 2015, samt at blive den storby, der udleder mindst CO2 i 2025. Audio Jungle.